siger det noget fra min barndomstid. Måske jeg så de gamle gøre det du ved. Den psykiater fatter aldrig en skid. For mig er vold kun et tidsfordriv. Jeg har et job der går fra 8 til 5. Så snart af fløjten lyder fiser jeg hjem. Jeg finder lædertøj og cykelkæder frem. Nu skal der stresses af med fynder og klem. Jeg står min fritid ihjel med vold. Jeg slapper af, mens jeg gør en stort hold. Jeg kommer både i BT og TV. Jeg slapper af med vold. Ungdomsklubber splitter den ad. For fan mand, hvor man da føler sig glad. Og hvis nu dagen har været særligt trist, smadrer jeg kraniet på en pensionist. Fremmed arbejder står vi gerne ihjel. Men også tit hinanden og måske os selv. Vi har altid vores maskine, vi stoler med. Hvis at der er nogen, der vil os fortræde. Jeg står min fritid ihjel med vold. Jeg slapper af, mens jeg gør en stor kold. Jeg kommer både i BT og TV. Jeg slapper af med vold. Jeg havde faktisk kun et enkelt problem. Men det var ved at give mig hjerneeksem. Hvad skal en voldsentusiast give sig af med på en røvsyg søndag eftermiddag? Jeg fandt en hobby, der kunne passe mig, og hvor politiet aldrig blander sig. Jeg dyrker massevis af lovlig vold som højre bak på et fodboldhold. Jeg slår min fritid ihjel med vold. Jeg slapper af, mens jeg gør en stor kold. Jeg kommer både i BT og TV. Jeg slapper af med vold.